Velkommen til denne her udsendelse. Den er meget specifikt målrettet til dig, der har en erhvervsudygtighedsforsikring hos AP Pension. Vi er jo i gang med at rulle en helt ny, moderne og fleksibel pensionsordning ud i Lægernes Pension. Og i den forbindelse er der behov for, at man ser sine forsikringer igennem, og ikke mindst erhvervsudygtighedsforsikringen hos AP Pension for dem, der har det. Mit navn det er Jesper Harbøt. Jeg er kommunikationskonsulent i Lægernes Pension, og med mig der har jeg Mette Gerster. Du er chef for pensionsprodukter og sidder nede i maskinrummet, kan man sige. Ja, det kan man godt sige. Ja. Tak. Velkommen til. Lad os kaste os ud i det. Kan du ikke lige til at starte med, Mette, fortælle lidt omkring det der med dækning ved tabt erhvervsevne? Hvad er det for noget? Det er en forsikring, som skal sikre ens forsørgelsesgrundlag, kan man sige, hvis man mister sin evne til at arbejde som læge. Okay. Og dækningen, forsikringen hos AP Pension, erhvervsudygtighedsforsikringen, det er sådan en type forsikring? Det er sådan en type forsikring. Den har et lidt langt navn, men den dækker egentlig det samme, som det vi i Lægernes Pension kalder tab af erhvervsevne. Okay. Så kunne jeg godt tænke mig at spørge om, nu sidder vi jo her og snakker om den. Hvorfor er der et behov for at tage det her emne op? Hvorfor er der behov for, hvis man har den forsikring, i det hele taget at se på den? Jamen, altså, man kan sige, i det hele taget er det her det her skifte til den nye pensionsordning er en god anledning til at sætte det hele efter i sømmene. Det, der er specifikt ved den her, det er, at man har tegnet den, hvis det nu er mig, jeg har tegnet den her forsikring, det har jeg gjort for nogle år siden, på et tidspunkt, hvor det ikke var så nemt at skrue op for min dækning i den gamle pensionsordning. Så den har været et supplement, og den har jeg så lavet dengang, jeg havde brug for et sådan supplement. Så det her er en god anledning til at sætte den efter i sømmene. Men har vi en bagtanke med den anledning? Er det fordi, vi tænker, at der måske er nogle ting med ny traditionel pension, der er blevet så godt, kan man sige, så der kunne være nogle overlap eller nogle... kan du fortælle lidt om det? Ja. Ja. Altså bagtanke for det jo til at lyde skummelt, og det bryder jeg mig måske ikke så meget om, men man kan sige, det der er vigtigt at være opmærksom på i den her ordning, fordi man kan sige, jeg har tegnet den som supplement, nu lader jeg den bare være. Men det, der er rigtig vigtigt at være opmærksom på, det er, at den udløber, når man bliver 60. Det betyder, hvis jeg i dag er, lad os sige, starten af 50'erne, jeg mister mit arbejde som læge i morgen, jeg kan ikke længere arbejde som læge, jeg er blevet for syg, så får jeg en forsikring, jeg får noget fra min hovedordning i Lægernes Pension, min tab af erhvervsevnedækning, og så havde jeg jo tegnet det her supplement. Den udløber, når jeg bliver 60, det vil sige, der opstår faktisk et hul i min udbetaling, efter jeg er fyldt 60. Og det vil være et problem for mange i hvert fald. Så det her er en god anledning til at sige, skulle jeg ikke lige gå ind og sikre mig, at hele den pension, jeg får, den faktisk løber til min folkepensionsalder. Så sat lidt på spidsen kan man sige, at man kan faktisk risikere at stå i en situation. Nu er pension jo ikke nødvendigvis sådan en høj interesse område for alle. At risikere at stå i en situation, hvor man har betalt til en forsikring i mange år, og når man virkelig står og så skal have brug for den, så er den der ikke længere. Ja, du kan sige, at den løber i hvert fald ud på et tidspunkt, der for mange vil være lidt for tidligt, og man kan sige, at alder 60 er jo... I gamle dage kunne man gå på efterløn, ikke? I gamle dage kunne man gå på efterløn, når man fyldte 60, så alder 60 har været fint nok en gang, men det er ligesom blevet lidt utidsvarende at have en forsikring, der udløber ved alder 60, efterhånden som vores pensionsalder jo er steget. Efterlønnen ikke længere er en mulighed på samme måde, og så alder 60 er for tidligt. Okay. Kan du sige noget omkring hvad kan man sige, den dækning, der er? Hvordan matcher den udbetaling eller dækning, der er i ny traditionel pension, den, der er i erhvervsudygtighedsforsikringen? Er de på samme niveau, eller er der noget fleksibilitet der også, hvor du muligvis skal tilkøbe noget, eller hvordan fungerer det? Jamen, altså, hvis vi bare starter over hos os selv i ny traditionel pension, så er det jo sådan med det nye produkt, den ordning, vi ruller ud nu, og som vi i det hele taget er i gang med at tale om her, at der kan man faktisk let skrue op for dækningen. Okay. Så der kan man gå ind og vurdere, jamen hvis jeg mister mit arbejde i næste måned, jeg er blevet for syg til at arbejde, hvad vil jeg så gerne have udbetalt? Og så spørger du lidt ind til størrelserne, og hvad, altså jeg tænker egentlig, det man skal gøre, det er gå ind der, sikre sig, at man har den dækning, man gerne vil have, den størrelse dækning, man gerne vil have. Hvad er det for et beløb?
Vi har jo sat en standarddækning, som svarer til cirka 70% af din løn. Hvis du nu har brug for mere, det kan jo være, at du har det, der var måske en grund til, at du havde tegnet det her supplement, jamen så supplerer op over i din hovedordning, over i en ny traditionel pension, og så løber det hele, indtil du bliver, hvad din folkepensionsalder nu er, for eksempel 70. Så det lyder lidt som om, hvis man kunne, er det muligt at sætte en generel anbefaling op og sige helt generelt, kunne det måske godt give rigtig god mening for mange mennesker at se på det her? Ja, jeg synes helt generelt, så er det her en god anledning til at gå ind og se, hvad har jeg egentlig fået af dækninger nu? Vi går jo ind og løfter alle op i dækninger. Det nye produkt, ny traditionel pension, har højere standarddækninger, end man har haft i den gamle. Så den generelle anbefaling er i hvert fald, der er et overblik over, hvad du har, og om det matcher det, du har brug for. Og så kan det faktisk være for nogen, at bare det, at vi har løftet dine standarddækninger op til et højere niveau, end det var, før vi flyttede derover, så kan det faktisk være, at det alene vil gøre, at du ikke længere har brug for din erhvervsudygtighedsforsikring. Så det vil formentlig give mening for rigtig mange at stoppe med at have den? Det vil være, ja. Og hvis man så har brug for mere, så er der nu i vores nye produkt, lidt i modsætning til, hvordan det har været før, blevet nemmere simpelthen at supplere op inden for pensionsordningen. Okay, super. Hvis nu man så når frem til at beslutte sig for at opsige den her erhvervsudygtighedsforsikring, hvad gør man så helt konkret? Jamen, så er der en kontaktformular på vores hjemmeside, på vores hjemmeside, hvor man bare går ind og skriver til os, jeg vil gerne opsige min erhvervsudygtighedsforsikring, og så tager vi også resten. Okay, det lyder super. Mange tak skal du have for at afklare det her for os med det. Og til seerne vil jeg gerne sige, at hvis man sidder med yderligere spørgsmål, enten om erhvervsudygtighedsforsikring eller andre emner omkring pension, så er man naturligvis meget velkommen til at kontakte os. Tak fordi I så med.